Det, jeg gerne vil tale om i aften, det er Less Talk More Play. Vi har jo haft bøn, vi har haft noget med Saga, der talte lidt om hjernen, og vi har talt om det der med depression. Så min tilgang til livet, det er lidt anderledes. Det, jeg gerne vil tale om, det er de fordele, man egentlig kan have, når man bruger legen som sit parameter. Det her, det er mig. Her, 16 år. Min familie blev valgt som den lykkeligste familie i Danmark som repræsentant. Meget apropos den første undersøgelse, som vi snakkede om sidst. Der står nogle journalister deroppe fra NBC, fordi amerikanerne kom for at undersøge, hvad der var, vi egentlig havde. Her står jeg 2016 sammen med min søster. Vi har haft et firma siden 1995. Det, vi egentlig er interesseret i, det er at udbrede den legende tilgang, både til livet og på arbejdspladsen, og at lære vores børn, hvordan det er, man skal lege. Hvorfor skal vi egentlig lege? Jamen, vores hjerne, den har brug for at blive kickstartet. Hjernen, den går i dvale, når der er, vi ikke bruger den. Når vi bare sidder her, så kan den slet ikke huske, hvad den er, vi skal. Og der er legen altså godt. Det, vores hjerne, den er programmeret til at nyde og gøre, det er søvn, sex og syltetøjsmadder. Det er rent basalt, hvad den kan. Heldigvis så ligger der, hvor legen ligger, ligger det samme sted som det. Så det er ret simpelt. Vi behøver ikke gøre noget for egentlig at lege. Fællesskab. Det er desværre ikke mig på det her billede. Jeg tror egentlig, det kunne have været ret sjovt. Men hvad er det, legen giver os? Den giver os et længe ventet fællesskab. Et sted, hvor vi kan høre til, uden at vi overhovedet behøver at gøre noget som helst. Det, der er vigtigt for os, det er jo, at vi kigger på to typer af leg. Vi kigger på den her leg, hvor vi spiller bordfodbold, men vi kigger også på legen som indstilling. Den her lidt sjove, fjollede tilgang til livet, uden at alt behøver at være så satans vigtigt, eller så satans... Man skal bare være. Kommunikation. Lad mig bare sige det sådan. Det er kommunikation på en meget nem plan. Vores børn skal lære at kommunikere. De lærer altså ikke at kommunikere, når de sidder inde i en skærm. Det er vigtigt for os, at vi lærer at kommunikere. Det har vi altid gjort. Vi er sociale væsener, og derfor skal vi kommunikere, men det bliver sværere og sværere. Motivationen til både at kommunikere og lege, det er jo, at det skal helst være den her indre motivation, der egentlig driver os. Det skal ikke være den her, her på billedet løber de godt nok efter noget, men det skal være den indre motivation, og her kommer legen ind. Den nye viden. Vi får så meget viden hver eneste dag, og det kan vores hjerne ikke kapere. Men her er det, at legen den hjælper os, fordi det, vi husker, det er en følelse, og legen det ligger noget helt tilbage, helt fra barnsben. Så derfor bruger vi legen viden til at kommunikere. Netværk, jamen vi vil alle sammen gerne være en del af et netværk. Det er vigtigt for os. Derfor skal vi også bruge netværket til at opbygge tillid og til at dele viden. Og det, legen kan gøre, eller den her legende indstilling, det kan få os til at slappe af og modtage viden. Problemløsning. Gamification er det jo egentlig også. Tænk, hvis vi så hverdagen som en måde egentlig at sige, wow, her er et nyt spil, det har aldrig prøvet før. Ja, yeah, vi går i gang. Det er rent faktisk det, der sker med spil, og det er det faktisk, vi kan bruge det til problemløsning. Balance. Kender I det her hamsterhjul? Det der med, at man bare står op, og så begynder man egentlig at bare gå i gang, gå i gang, gå i gang. Og det er lidt ligesom om, at livet aldrig stopper eller starter. Og her kan legen egentlig være god til at sige, at vi kan godt bringe lidt festlighed ind. For hvad er det, der sker egentlig, når vi giver os los? Der sker energi, det giver os atmosfære, og de rum, vi kommer ind i, der har atmosfære og energi, der føler vi os godt tilpas, og så har vi lyst til at præstere, og vi har lyst til at være sammen med nogle andre. Pauser. Og her taler jeg altså ikke om kaffepauser, selvom kaffe er godt. Jeg taler om den her pause, hvor vi sender ungerne ud og lege, hvor vi siger til dem, gå nu ud og lege, og glem det her level, I lige skal nå. Glem de sociale medier. Og nu, mens vi er ved børnene, skal vi måske også huske os selv. Hvornår har vi sidst taget en pause? Pause, eller det, man måske kan kalde for de voksne, det der digital detox. Hvad vil der egentlig ske, hvis vi trak stikket ud? Vi behøver jo ikke være mindful eller noget som helst. Vi kan egentlig bare gå ud og spille lidt 10 minutters bold med vores børn. Teambuilding. Faktisk er det ret interessant, at Google har lavet en undersøgelse om, hvordan man skaber det perfekte team. Og hvordan gør man så? Ja, meget overraskende har de brugt 5 år på det, fordi at de har masser af kompetencer, de har masser af dygtige medarbejdere. Men overraskelsen var faktisk, at det, der skaber det perfekte team, det er, når folk de føler sig trygge. På meget mundret engelsk kalder de det organizational safety. Det der med, at man har tillid til nogen, det der med, at man er tryg med nogen, så skaber det faktisk det perfekte team. Vi er så heldige, at der, hvor jeg er, der har vi vores egen forsker. Han hedder Samuel West. Og vi har simpelthen fået penge til at undersøge, hvordan legen egentlig kan skabe værdi til hverdagen. Både når du er på arbejde, men også når du er hjemme. Så legen lidt som den her indstilling.
Jeg har ingen bøn, jeg har ikke noget fællesskab, jeg har ingen kirke. Men det, jeg egentlig vil opfordre jer, det er, at I bliver lidt mere playful. At I går herfra og tænker, prøv at høre, livet er en leg. Nogle gange er det måske ikke en leg, men det der med, at vi har den der indstilling til det, det vil gøre tingene meget nemmere.